prøver lige at gå ind og hente dem. Det er meget sjovt. Jeg ved, at der ingenting er her, men alligevel så står for. Jeg skulle bare til at sige. Hold nu kæft, doktor, ellers shopper jeg den her flaske op i røven. Ja, de fede, så ved jeg det mindste, at han ikke stjæler flaske. Så tænk på, hvor mange flasker han må have op i røven efterhånden, når der er økse. Det er bare sådan der, det er farligt at safe, fordi at hvis du har en økse eller et eller andet. Right deroppe, den var. Det her. Har vi egentlig, der har vi sgu da ikke været, har vi? Og jeg spiser op banan. Men det gør jeg så ikke. Hele dagen, når du spiller på lille dag. Jeg står bare her. Så kommer Rubik bare. Og så rører jeg ind. Hvordan var det lige, jeg skulle egentlig? Hvad? Nå, jeg skulle... Skal have dine røgler? Nå, jeg havde ikke kigget derop. Ja, fordi jeg troede måske, at der var en patient. Det var sådan, at så går ind, så var et helt flok zombie. Altså, det kan være, at de der nøgler, de er danske plottet, men det kan også være, at... Nu går du bare pissed. Ja, jeg var pissed. Hey. Hey, du whisky snipes. Prøv bare at se her, jeg står bare der. Hvad er det, jeg siger sådan på det her? Den gate er åben. Det er bare kæft, men det skal whisky snipes også. Jeg sagde det jo, Kenny. Jeg vidste det. Jeg vidste det, eller? Men nu har jeg fået nøglen. Det der, det var en trailer. Nu kæft med at vise mig sådan her, for der var en trailer. We must find my patient, Leslie. Jeg er ligeglad med, Kenny. Hørte du ikke det der? Det var Wesley Snipes, der stod. Der er noget, der åbnede. Det er dit rigtum, der åbnede, Kenny. Nu skal ind i Dream Realm, fordi at... Det er chok, skal du ikke have igen. Nej, ja. I det mindste, så kan jeg ikke stjæle den bottle her. Hør hvad, hvis du expecter mig. Jeg forventer jeg kraftigt med at få noget bedre vin. Hvad er det, du der? Sådan der. Så spørgsmålet, hvilken en vil man åbne? Ja, han har fået en nøgle. Ja. Nå, det var bare i ham der. Ja, jeg tænkte, det bare var sådan en, fordi det. Så spørgsmålet, hvad fanden jeg vil åbne? Jeg åbner den her. Det er bare den shittigste. 5 millioner. 5.000. Det var ikke dårligt. Det var faktisk en fucking god en, lad mig lige prøve at se egentlig. Der var et eller andet, jeg tænkte på, at jeg lige skulle. Upgrade. Upgrade. Den her 13.000. Ja, jamen det er det. Det var da godt, at jeg lige gik ind tilbage til patienten, havde jeg ret? Altså det var fordi, jeg havde tænkt. Jeg vidste godt, der var en nøgle dernede. I et rigtum eller hvad? Jeg troede ikke, det var sådan en nøgle. I et rigtum eller hvad fanden? Mm. Jamen altså det var også det, altså jeg sad og tænkte. Jeg ved, at der er en nøgle. Hvad fanden? Hvad? Hvad fanden? Ja, hvad fanden? Fanden. Hey. Reggae. Nå, det var abilities. Det var ikke det. Jeg vil også snart sige life gauge. Måske vi skulle opgradere den lidt.
Eller hvad? Okay, nu koster det så 5.000. Bare for så lidt. Nej, men det var... Nu kan jeg huske, hvad det var, jeg kommer ind for at kigge. Det var fordi, at jeg tænkte, der måske var en recovery. Altså... Lad mig lige prøve at se en... Se der. What? Okay. Abusive of life gauge, hvad? Altså, jeg har faktisk regnet ud, hvordan vi kan abuse life gauge nu. Basisk set, hver gang, at vi har brug for noget, altså have fuld life gauge, så tager jeg bare og upgrader. Det kan man fx gøre. Altså lige gang, hvor du ikke har nok til at opgrade noget som helst. Så du ikke engang kan komme tilbage til sådan en spejler. Ja, også det. Jo, abuse vi bare. Jamen altså, det der, har ikke det er lidt, skal man sige, abuse det der, altså. Ej, der var en mere, der er mening med det. Det kan være kun fordi, at du opgraderede livet bare. Ja, så er det. Så sprint speed, det bruger vi aldrig, gør vi? Hvad med weapons og stock? Stock for eksempel. Melee damage, det bruger vi samtidig. Syringe recovery, den er også vigtig. Ja. Lad os se, hvad vi har. Altså, agony balls. Lad os se. Explosive damage, det er ikke sådan... Det der med at stunne dem, det er faktisk en god ting, synes jeg. Det er bare for værd at bruge penge på. Så skal vi se, hvad var det så? Så ser du stock. Er der noget, vi står sådan... Handgun ammunition. Der er tit, hvor vi ikke kan samle op, fordi vi kan nok. Jamen, hvor tit bruger vi handgunnen? Jamen, det er jo ret nok at have. Så er det 1000 game. Eller 2000. Matches. Granater, altså. Vi bruger aldrig granater, ja, ikke? Det gør vi ikke. Syringes. Den er altid 5.000 alligevel. Altså, det er det. Matches, altså. Vi har heller aldrig lavet ind i, at vi ikke har nok, altså, bolde. Jeg vil sige, mere handgun ammunition eller shotgun. Shotgun, lad os se, altså. 2.000. Nej, altså, vi lever aldrig rigtig tør, for så har ikke rigtig, vi har aldrig rigtig lavet ind i det. Jeg vil sige, det er rart at have. Ekstra. 2.000. Så er det 4.000. Så kan vi faktisk opgradere den der også. Så vi kunne opgradere den, og så opgradere det der. Så kan vi have 20. Så kan vi have 26 rounds. Vi skal opgradere den igen, den der. 26? Ja. Jamen, det kan vi så ikke. Det er 20. Jo, 20. Plus de 6, du har. Ja. I pistolen. Og så har vi den her. Den kunne vi opgradere. Vi kan spille os save det. Lad os lige se stock. Agony balls. Man kunne selvfølgelig opgradere. Hvad koster det at opgradere match? Matches. Jeg kunne selvfølgelig save det og så opgradere fuldt ud til den. Nej, det er ligegyldigt. Sådan lige for at se egentlig. Jeg sad og tænkte. Altså, vi sidder bare og tænker opgradering, men vi sidder ikke og tænker på for eksempel reload speed og sådan noget. Altså, jeg må sige, boom, den er fin nok nu. Ja, pt. Umiddelbart. Shotgun, altså. Lad os se. Critical strike. Altså, jeg må sige, altså, vi damage har... multiplier. Altså, jeg synes, altså, handgun, den er bedre, fordi at... Den har vi mere, altså, accuracy. Det vil faktisk være en god idé at sætte. Okay. Ja, det har en damage multiplier. Altså, så kan du increase din damage med 20%. Se, ja, det kan vi selvfølgelig gøre. Vi kan se, så har vi 1000 tilbage. Det kan være en fire rate. Hvad fanden er det der? Decrease the time between shots for a better firing rate. Så er det reload speed. Altså, det er ikke så vigtigt lige nu. Clip capacity. Den kan vi gøre. Det er så, du har increased, så kan du have flere skud i pistolen. Men altså, det hjælper ikke noget, hvis vi ikke fejrer. Det er både det der, altså, enten er du fire raten. Fordi jeg, hvis jeg... Det er 20%. Du bestemmer, for du spiller lige nu. Men hvis jeg vil tage et klip på bedste, hvis det var mig. Fordi så har vi også, så kan vi også sammen flere skud op. Ja, præcis. Plus altså 1000, altså det får vi nok på et eller andet tidspunkt. Så loader vi lige.
Det var sådan. Nu har vi... Okay, var det bare et? Et, ja. Jeg troede, det var sådan fem eller sådan noget. Nej, det var det, altså. Det var det, jeg sagde. Alligevel. Så sagde vi lige... Ja, det var sådan... Vi har brugt et sekund herinde eller sådan noget. Fuck det. Det er ligegyldigt, at vi har brugt et sekund. Du elsker op banan. Så gå udenfor. Og så finder vi ud af. Sådan der, så skyder jeg på en, som... Så skal jeg 7 skud. Og du må ikke reload. Du skyder du en. Lad os lige se at spille nu. Så finder jeg ud af... Vi er som Rocky. Hey. Vi kan jo grine med Rocky. Hvor du kommer tilbage som klopper folk. De pistoler på hovedet. Ja, så zombien, de angriber mig ikke, fordi at de kan simpelthen bare ikke... Du er meget mere zombie, end de nogensinde kunne blive. Nej, de fatter bare ikke noget, altså. De kan bare ikke forstå. Der er nogen, der er så fucked up. Der har vi været. Gå herop, har jeg ret? Ja, gå ind i den lille hytte der. Den der? Nej, ikke den. Vend op. Du mener den der? Den der op. Det var også den. Og nu siger han sådan der, we have no time to waste, og nu siger han, don't go so fast. Don't hurry, don't go so fast. Okay, lad os se, kan vi overhovedet det? Skal prøve at se, om vi kan, altså vi kan kravle ind under. Du sniger rimelig meget, sådan. Nej, som brug, vil du vel give os op? Shh, can you saw something move? Hey! Så vi kan faktisk, hvis vi sigter og skyder dem i hovedet, så virker det. Faktisk prøve at ødelægge dem her. Den der ildsøn. Ja, det var faktisk det, jeg forsøgte på at skyde dem i hovedet, der egentlig. Det var ret dumt, at jeg egentlig ikke bare gjorde det. Har jeg ikke ret? At skyde dem i hovedet, fordi at han var ikke hurtig. Hey. Er du død? Hvis ikke du er så fucking ligeglad. Altså, det er bare sjovt, hvordan så han mig. Eller han så nok ikke mig, det var doktoren, tror jeg. Okay, hvad er der herinde? Er der på? Hvor godt, I lige gik derinde, hva'? Altså, det var faktisk godt, at jeg lige gik tilbage til safe pointet. Vent lidt. Spor, hvis der er en bombe, der. Hvordan er det? Så skal du bare, slippe den igen, når den er ved at bip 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 bip. Åh, så det. Ja, nu kan du bare holde. Nå, jeg skal lige ind i grooven. Nå, det var sådan der. Yes. Var det ikke dig, der prøvede, du ved, på den hårde måde at finde ud af, at der kan være bomber i chest? Hey, kisten. Altså, kan du også huske der, hvor jeg siger sådan, hey, du skal lige huske, at det er samme den der, og så den der BUM, og så eksploderer din krop ned i flere parts. Det laver du løbet efter ham, væk fra ham der motor, og så er jo slet i et pump. Fra det i toren, eller i træer. I træer. Jeg elsker op banan. Hvorfor du så kan nu? Du har jo nok spist alle sammen. Hey, det er sjovt, han står der og sådan siger, hey, han siger, don't forget about me. Og så bare der, we have no time to stick around, eller sådan noget. Jeg er bare ligeglad. Hey, hør med din. Så træder jeg lige på en bombe, og så eksploderer jeg. Nej, men altså, jeg tror... Du lige over hegnen der, så ned i en bear trap. Og så løber mit ben af. Hey, men du skal tænke på, at jeg lander med mit knæ først, ikke også? Det er godt nok, du lander mange gange. Hey. Have you forgotten something? Ja. Come on. Okay, så han bestemte sig for, at vi skulle have lidt ekstra save. Jeg kan godt lide det der profiling. Ja. Sådan her. Selv herinde skal jeg stealth. I stedet for lige herinde. Det er for grund af doktoren, han vil jo nok voldtage mig i røven, tror du ikke? Hey, der er kommet en radiasse mere. Ja, nej, ikke noget.